KB-film er kommet ud på lejren, spejderlejren i Sønderborg, som bliver Danmarks største spejderlejr. Her er de ved at stille det helt op og gøre klar til uge 30. Det hele foregår i Sønderborg ude på Kær Vestermark. Som bliver et fugletårn og madpakkehus. Flaget er hejst oppe ved udsigtsplatformen. Internet og telefonimaster. Internet og telefonmaster, så alle spejderne ikke nedbrækker byens telefonnet, så borgerne i byen fortsat kan ringe til hinanden. Derfor har de sat ekstra master op. Det gamle militærområde.
KB Film er kommet tilbage for at se, hvor vidt de nu er kommet med byggeriet af det nye P-hus for enden af Helgolandsgade på havnen i Sønderborg.